Hej, jeg vil gerne præsentere vores idrætsgruppe Inu, Kira og Neem. Og ja, vi vil gerne starte med at lave et stå på hænder op af ribben. Og ja, det vil vi så gøre. Og så tager vi hænderne herom, og så gør vi sådan her. Og så gør vi sådan her. Og så står vi altså bare her. Nu vil Inu så demonstrere, hvordan man laver en vejrmølle. Nu vil Inu så demonstrere, hvordan man laver en salto i ringene. Nu. Nu vil jeg så vise jer, hvordan man står på hovedet med 2 støtte hjælper. Ja. Dino, han laver ind over træning. Han laver ind over saksespot. Nej. Nu vil vi vise jer, hvordan man balancerer. Nu vil jeg vise jer, hvordan man laver en forlandsrulle og en baglands. Nu vil jeg vise jer, hvordan man laver koldbøtter. Hele vejen, fordi han er nemlig sej. Ja, det var man altså. Det er lidt svært at gøre. Bare sådan kig. Og så op, ja, så. Kom nu helt op. Og så filmer jeg sådan her. Er vi done? Det var så alt for vores gruppe. Håber I kunne lide det.